så blev det sommerferie, og derved også mere tid til byggeprojekter. Jeg skal love for, at det er blevet sommer. Selvom klokken kun er 9:30 om formiddagen, så er der allerede 25 grader i skyggen. Hvis du skulle stå og mangle omkring 500 kvadratmeter kontor-produktion her i Allerød, så står Media Mouses gamle lokaler stadigvæk tomme. Og det er altså ved at være 6 år siden, at vi flyttede derfra. Så ja, tiden der går hurtigt, og apropos tid der går hurtigt, så er jeg på vej op i mit studie for at skyde et ret for mig specielt afsnit af min Byg en Arthrodithus-serie, fordi det bliver det afsnit, hvor at jeg skal samle Arthrodithus helt færdigt. Og det første afsnit af den serie, det lagde jeg ud på YouTube i september måned 2019. Og inden da, der havde jeg været i gang med at bygge i cirka et halvt år, og det er også den tidsramme, jeg arbejder med stadigvæk. Altså, det sidste afsnit, som jeg optager i dag, jamen det ligger først ude på YouTube om cirka et halvt år. Så jeg er altså et halvt år forud i byggeprocessen i forhold til det, som du måske sidder og følger på YouTube. Og det har jeg før også snakket om i et af de tidligere afsnit. Men altså, før jeg overhovedet begyndte at bygge, der brugte jeg jo så ja, i hvert fald et halvt år på ligesom at planlægge, hvordan skulle jeg overhovedet bygge ham? Hvilke materialer skulle jeg bruge? Og sådan noget, sætte mig ind i alle de der ting. Og det var så også ens betydende med, at hvis du kigger på det oppefra tidslinjemæssigt, jamen så har jeg altså brugt cirka 4 år på at bygge den der Arthrodithus. Så altså jeg vil sige, det er ikke fordi projektet er begyndt at hænge mig ud af halsen, men jeg kan godt mærke nu, at nu er jeg nået til, at nu vil jeg egentlig godt se at blive færdig med det, fordi jeg har også nogle andre ting, nogle andre byggeprojekter, jeg også gerne vil lave. Og ja, så er det jo meget rart lige at få bundet knude på et eller andet. Og i dag, der bliver det så Arthrodithus. Og så går jeg jo ellers og holder sommerferie i øjeblikket. Altså, jeg har lige taget hul på min anden uge af en 3 uger lang sommerferie. Og det er altså første gang i over 20 år, at jeg holder 3 ugers sammenhængende sommerferie. Og der er lige et lille heads up til dig. Altså, hvis du er selvstændig erhvervsdrivende, og så går ud og får et normalt lønmodtagerjob, så har du ikke nødvendigvis sparet ferie op. Altså, du har ikke nogen feriepenge til gode. Så hvis du holder ferie, så gør det ud af egen lommen. Og det første år, efter jeg havde solgt Media Mouse, nu er det jo 2,5 år siden, det var altså betalt af egen lomme, indtil jeg ligesom var begyndt at optjene noget ferie. Og heldigvis, kan man sige, for mig, så blev ferieloven jo ændret faktisk lige op til det tidspunkt. Så det var ikke fordi, at jeg skulle holde et fuldt ferieår, altså alle 5 uger betalt ud af egen lomme. Det skulle jeg heldigvis ikke. Men min sommerferie, den var betalt ud af min egen lomme, så derfor så holdt jeg også kun en enkelt uge sommerferie. Og sidste år, der kunne jeg kun holde 2 ugers sommerferie, oven i købet med et hul imellem, fordi at der var vi midt i en coronabølge for fuld smadre, og havde kolleger, der var hjemsendt, og vi ligesom skulle prøve at lappe over for hinanden. Så der havde jeg kun de der 2 ugers sommerferie med et hul imellem. Så altså, før det, der var vi jo ude i, at der er jo Media Mouse, var selvstændig erhvervsdrivende, og ja, derved ikke havde optjent noget ferie. Og som du kunne se i nogle af dine tidligere vlog-afsnit, så var jeg også en super skål til at sørge for at få holdt noget ferie. Altså jeg holdt det der
pretend ferie, lege ferie, på den måde, at jeg holdt en officielt set 2 ugers ferie. Den ene uge var jeg så egentlig på arbejde alligevel, men gik og legede, jeg var på ferie. Det fungerede ikke rigtig godt. Jeg prøvede at bilde mig selv det ind, at det fungerede fint nok, og både kollegerne og kunderne kunne finde ud af, at jeg holdt ferie, selvom jeg var på arbejde. Men nej, det fungerede ikke helt sådan, som jeg ville gerne have det til at være inde i mit hoved. Men, og så havde jeg jo så ofte en enkelt uge, som var ferie, som jeg holdt sammen med familien. Men den uge blev altid forstyrret af et eller andet arbejdsrelateret. Jeg vil sige, der gik sjældent mere end en dag, før at jeg blev rodet ind i et eller andet. Og som du kan se i nogle af de tidligere vlogafsnit fra Mediemauses tid, så var det jo altså, en ting var kunder, jeg havde direkte kontakt med, også i min ferie, men det var også selvfølgelig medarbejdere, der ringede og havde nogle spørgsmål. Og det var også sådan noget som, og det holdt altså stik hver eneste gang, at alarmselskabet G4S, de ringede klokken lort om natten, nærmest uanset hvor jeg var henne. Altså jeg har prøvet flere gange at sidde på hotellet i Aarhus og blive ringet op af dem, hvor de fortalte, at der havde været en eller anden hændelse på adressen, og som jeg også har fortalt i et afsnit, altså da vi tog til Paris, og jeg når lige ud af lufthavnen, eller ikke ud af lufthavnen, ud af gaten, da vi er landet i Paris lufthavn, og jeg tænder min mobiltelefon igen, eller slår den fra flytilstand, og så ligger der allerede et opkald fra alarmselskabet om, at alarmen er gået op på vores adresse. Altså, ja, så jeg fik jo aldrig rigtig holdt sommerferie. Men det gør jeg nu, og altså, jeg synes, at det er super lækkert nu, at kunne have de der 3 ugers sammenhængende sommerferie, så man lige rigtig når at winde ned, altså. Jeg kan stadigvæk godt mærke, og jeg har snakket om det før, altså, jeg synes, det er svært for mig, det der med at træde ud af ejerlederrollen, og så træde over i en lønmodtagerrolle. Jeg bliver bedre og bedre til det, sådan vil jeg sige det, men stadigvæk. Jeg synes da, jeg har nogle udfordringer, og de største udfordringer er det der med netop at slippe mit arbejde. Altså, jeg kan stadigvæk mærke på mig selv, altså for eksempel her, de her dage her, som eftersigende skulle blive nogen af de varmeste, vi nogensinde har haft. Altså i går, hvor det var det 35 grader, vi målte i skyggen derhjemme. Altså, der tænkte jeg på mine kolleger, og tænkte bare sådan, stakkes dem, ikke, at de er bare ved at svede ihjel, og er der nu nogen, der sørger for lige at hælde nogle is og sådan noget på dem? Altså, sådan noget der fæs igennem hovedet på mig, og der var også et par projekter, jeg skal kigge på, når jeg kommer tilbage efter min sommerferie, og det må jeg også indrømme, at det ikke er dagligt, jeg har tænkt på dem, men det er sgu tæt på, altså, eller tæt på. Det, jeg har haft svært ved at slippe det, og det ved jeg ikke. Verden består til synligheden af to forskellige typer mennesker. Der er dem, der kan holde ferie, og så trykker de bare på off-knappen inde i hovedet, hvad angår arbejde, og så er der sådan nogen som mig, som bare ikke rigtig kan finde ud af det alligevel, og jeg ved ikke, om det er godt eller skidt, det må jeg indrømme. Det kommer vel an på, hvilke øjne man ser det med. Altså. Jeg vil sige, at jeg synes selv, at jeg er blevet god til at tage mine, hvad kan man sige, forholdsregler omkring det der med ikke at kunne finde ud af at holde helt fri. Og det er for eksempel, at, og det har jeg faktisk snakket om, det er utroligt så mange tidligere afsnit, jeg henviser til, men ja, det der, det kan jeg i hvert fald huske ret præcist, for det var midt i sommerferien sidste år, hvor at jeg var i Aarhus. Og der snakker om det der med at holde privatliv og arbejdsliv adskilt. Det med, at det er en god idé at sørge for at have sin arbejdstelefon og mail og sms'er og sådan noget adskilt fra sine private ting, altså for eksempel have 2 telefoner, som jeg så valgte som løsning. Fordi at jeg bare kender mig selv så godt efterhånden omkring det der. Altså jeg ved, at jeg ikke vil kunne finde ud af at holde skidt og kanel adskilt. Og jeg kan give dig et rigtig godt praktisk eksempel på det. Altså, jeg har en aftale her i næste uge. Og det er med en af mine kollegaer. Og jeg har en mail, hvor der står en adresse i. Og den mail er sendt internt. Det er en arbejdsmail. Og altså,
Jeg fik ikke skrevet den adresse ned. Jeg fik ikke forrettet den e-mail til mig selv privat. Så jeg kan ikke huske den. Så det er ens betydende med, at jeg har to muligheder. Enten så kan jeg tænde min arbejdstelefon og logge ind i min mail, og så finde den mailadresse, eller den adresse derinde. Jeg har et eller andet edderkoppespindelvæv lige i hovedet. Sådan der. Eller også, så kan jeg vælge at gøre det, at jeg ringer til min kollega og spørger om adressen. Og det er så det sidste, jeg vælger at gøre, altså at ringe til min kollega og bede om adressen. Simpelthen fordi jeg kender mig selv så godt, at jeg ved, hvis jeg først logger ind i min arbejdsmail, så kan jeg ikke lade være med at sidde og læse mails. Og i værste fald, hvis der er et eller andet, hvor jeg bare kan se, okay, det der, det kunne jeg lynhurtigt lige svare på, så gør jeg det. Sådan er jeg. Jeg kan ikke lade være. Så derfor, så vælger jeg altså den løsning med at ringe til min kollega i stedet for. Og så kan man sige, det sker der jo heller ikke noget ved. Altså, så kan jeg jo have en hyggelig sludder med vedkommende, nu når jeg alligevel har personen i røret. Men ikke desto mindre, så er det bare sådan en. Ja, jeg kender mig selv godt nok til, at jeg ved bare, hvis jeg først tænder den arbejdstelefon, så er jeg på arbejde. Det er godt nok varmt. Jeg er kampsveder allerede. Jeg håber virkelig, der er koldere indenfor. Prøv lige at se en sjov ting her. Altså, de der parkeringspladser der. I mandags, der var altså relativt mange biler. Det var sommerferiestemning, men der var stadig en hel del biler. Og nu, onsdag, hvor vi altså bare er i bullerne varme. Man kan rigtig godt se, at der er rigtig mange, der har valgt at arbejde hjemmefra. Prøv lige at kigge en gang. Altså, sådan her plejer der normalt ikke engang at se ud. I weekenden, der plejer at være flere biler. Men altså, ja, du kan se det her deroppe ved hovedindgangen. Umiddelbart, der tæller jeg 7 biler, inklusiv GLS's varevogn. Hej, Victor. Ja. Kan du holde varmen ud? Ja. Altså, jeg ligner nærmest en, der har været i brusebad, og jeg kan love dig for, at det føles også sådan. Jeg er fuldstændig gennemblødt. Men heldigvis, så er der noget køligere her indenfor, og så har jeg jo en skiftetrøje med her til, når jeg skulle optage mit R2-D2-afsnit. Så vil jeg jo gerne have, at jeg havde en t-shirt med, som var lidt mere Star Wars-temaet i forhold til den, jeg er på nu, som er en Tintin-t-shirt. Så jeg kan lige få skiftet også, fordi altså, som sagt, jeg er fuldstændig gennemblødt. Men apropos det der, jeg før snakkede om omkring bilerne ude på parkeringspladsen, eller rettere mangel på bil ude på parkeringspladsen, så var jeg jo lige igennem selve receptionsområdet dernede, selve hallen. Og der kunne man også bare se, der var totalt feriestemning. Der var ikke et øje. Bortset lige fra et par, der stod dernede og snakkede med Mette, som er hende, der er direktør for bygningen herude og administrator. Fordi at de var i gang med at gøre klar til et eller andet stort indisk bryllup. Og der er faktisk ret mange indere, der holder bryllupper herude. Og jeg kan fandme også godt forstå dem. Altså, der er det hele af bling-bling med guld og lyserødt marmor og indendørs springvand og sådan noget. Altså, jeg vil sige, nogle af de setups, jeg har set, de har lavet dernede til bryllupper af den art. Hold kæft, hvor har det bare været vildt flot at se på. Men altså, ja, det var det eneste, der foregik dernede i receptionen. Så ja, alle holder tilsyneladende sommerferie nu. Jeg håber, at du også får holdt noget sommerferie, og uanset om du gør eller ej, så må du i hvert fald have en rigtig god sommer.